Jeg hedder Åge Larsen. Jeg er uddannet maskiningeniør og er en del af Adding Robotics team. Jeg har stor viden om robotløsninger. I løbet af min karriere har jeg blandt andet implementeret flere fuldautomatiske pakker og fyldeanlæg til fødevareindustrien. Jeg har haft ansvaret for både udvikling af og indkøb til installation af avancerede automationsanlæg til fødevareindustrien. Innovativ pakning af kiks i kasser, smarte paletteringsløsninger og effektiv automatisk fyldning af mælkepulver på dåse er områder, hvor jeg har stor viden. Uanset hvilken branche I befinder jer i, så har vi stor know-how, der hurtigt og effektivt kan hjælpe jer. Vil I også styrke jeres lønsomhed, fjerne ensidigt gentaget arbejde og få en mere ensartet og stabil produktion, så træk på Adding Robotics erfaringer. Så kender vi løsningerne, og vi hjælper jer gerne med at implementere dem. Hvis I vil vide mere, så gå ind på vores hjemmeside.